Så i sidste lektion der så vi på, hvordan vand det er en amfolyt, det vil sige et molekyl, der både kan reagere som en syre og en base. Og vi så på, hvordan når to vandmolekyler reagerer med hinanden i en syre-base-reaktion, det som man kalder for vands autohydronolyse, at det resulterer i, at der dannes hydroxidioner og sodiumioner i lige store koncentrationer, og at i helt rent vand er ved 25 grader er hydroxidionkoncentrationen og oxonionkoncentrationen lige med 10 i minus 7 mol per liter. Vi så også på, hvordan man ved at måle pH i en opløsning ved hjælp af en pH-elektrode kan regne baglæns og bestemme koncentrationen af oxonionioner i den vandige opløsning. Det vi skal se på i den her video, det er, hvordan man kan beregne pH i opløsninger af stærke, middelstærke og svage syre. Så det vi har her, det er en opløsning af en stærk syre, der reagerer med vand, og så danner det så syrens korresponderende base plus en oxonion. Så hvis vi opløser en bestemt mængde af syren, så vi får den formelle koncentration CS, jamen så vil vi ved starten eller før reaktionen er indtruffet, der har vi så ikke noget af den korresponderende base, og vi kan sætte koncentrationen af oxonionioner til at være 0, så længe vi har en tilstrækkelig høj koncentration af syren. Og en tilstrækkelig høj koncentration i det her tilfælde, det er minus 10 minus 4 mol per liter. Så altså en koncentration, der er 1000 gange højere end vands bidrag. Så kan vi tillade os at se bort fra det bidrag. Når reaktionen så er indtruffet, jamen så har vi ikke noget af den stærke syre, fordi definitionen på en stærk syre, det er en syre, der reagerer fuldstændigt. Og så har vi så fået dannet en bestemt koncentration af den korresponderende base, som er lige med CS, og vores koncentration af oxonionioner er også lige med den formelle koncentration af syren. Og da pH jo er lige med den negative logaritme til oxonionkoncentrationen, så får vi så, at pH er lige med den negative logaritme til den formelle koncentration af syren. Og den her beregning, den gælder så for opløsninger af monohydron stærke syre, det vil sige en syre, hvor pKS er mindre end 0. Og her kan det så siges, at pKS for saltsyre, den er minus 7 som et eksempel, og saltsyre er en stærk syre. Ja, det kan vi også se her, det gælder for saltsyren, salpetersyren, men ikke for svovlsyre, da det er en dihydronsyre. Hvis vi nu kigger på en opløsning af en middelstærk eller en svag syre, jamen så har vi ikke længere, at syren den reagerer fuldstændigt, men nu vil der indstille sig en ligevægt, en dynamisk ligevægt, hvor at den korresponderende base reagerer med oxonionioner og danner syren og nogle vandmolekyler. I den her situation så har vi så en ligevægtsbryg, vi kan opstille, og husk, at her der ser vi bort fra opløsningsmiddel vand, der sætter vi til dens stofmængdebryg, som er 1 i det her tilfælde, og vi får så det her ligevægtsudtryk. Vi kan igen betragte reaktionen før ligevægten er indtruffet, eller før reaktionen er begyndt, og sige, at vi har en formel koncentration af vores syre, og så har vi 0 mol per liter af vores korresponderende base, og igen kan vi antage, at vands autohydronolyses bidrag kan vi sætte til 0, så længe at syren er tilstrækkeligt koncentreret. Når ligevægten så er indtruffet, jamen så er der blevet dannet noget af den korresponderende base, og det betyder, at den aktuelle koncentration af syren er så lige med den formelle koncentration af syren minus
den aktuelle koncentration af basen. Igen, den formelle koncentration af syren minus den aktuelle koncentration af basen. Og her der har vi så den aktuelle koncentration af basen i ligevægten, og vi har så dannet en vis mængde oxoniumion. Og i det her tilfælde så er den aktuelle koncentration af basen lige med den aktuelle koncentration af oxoniumionen, da de er blevet dannet i forhold 1-1. Så derfor så kan vi sige, at de er den samme. Og det hjælper os så, og det samme kan vi gøre herover. Og det hjælper os på den måde, at når i det øjeblik, vi så sætter det ind i vores ligevægtsudtryk, så har vi kun én ubekendt, nemlig oxoniumionkoncentrationen. Hvis vi sætter det ind her i vores ligevægtsudtryk herop, jamen så får vi det her udtryk, som er en anden græsligning, og det forhold her, det gælder så for en opløsning af en ikke stærk syre. Og en ikke stærk syre, det er en syre, hvor et pKa er et sted mellem 0 og 10. Vi kan omarrangere det her udtryk, så vi får det her udtryk, som er mere genkendeligt som en anden græsligning. Oxoniumionkoncentration i anden er lige med oxoniumionkoncentration gange med ligevægtskonstanten minus oxoniumionkoncentration gange den formelle stofmængdekoncentration lige med 0. Det kan man så løse på den gode gammeldags måde, eller man kan få ens computer til at solve det, og så får man så en værdi for oxoniumkoncentrationen. Den kan man så sætte ind i det her, i den her sammenhæng, og så har man så pH. I de tilfælde, hvor man arbejder med en svag syre, så vil der igen indstille sig en ligevægt, og vi kan opskrive ligevægtsbrøken, reaktionsbrøken. Og igen kan vi sige, at reaktionen før ligevægten er indtruffet, har vi det her tilfælde, og når ligevægten er indtruffet, så har vi den her situation. Igen, forholdet mellem basen og oxoniumkoncentrationen er 1-1, så derfor så kan vi skifte den ud her, og vi kan også skifte den ud herover. Eller rettere sagt, vi kan helt se bort fra den, fordi i en svag syre, så er ligevægten forskudt meget mod venstre, mod reaktanssiden, og derfor så kan vi sige, at det er så lidt af det er så lidt af produktet, der er blevet lavet, at man kan se bort fra det, hvis man vel og mærke har en tilstrækkelig koncentreret syre. Vi kan opstille vores brøk igen her og indsætte vores tal, og så får vi det her udtryk, og det er en lidt simplere andengradsligning, så den kan man med fordel omarrangere, og så ved at tage den negative logaritme på begge sider, så får man, ved at tage logaritmen på begge sider, så får man det her udtryk. Og vi kan se her, at jeg har skrevet op, hvad opløsningen af en svag syre hvad en svag syre indebærer, det er, at den har en pKa imellem 4 og 10. Så ved at tage logaritmen, så kan vi se, at vi tager eksponenten og flytter ned til en koefficient her, og så vores produkt her bliver til, så til en sum, når vi har taget logaritmen. Det kan vi omarrangere, og så får vi det her udtryk, at pH er lige med en halv gange pKs minus log CS. Det vil sige, det er et meget simpelt udtryk til at beregne opløsninger i en svag syre, når man kender KS, og man kender den formelle stofmængdekoncentration af syren. Igen, det gælder for meget fortyndede opløsninger. Men her, der skal man passe på, at man, hvis man kommer under de her 10-5 mol per liter, så kan man ikke længere se bort fra oxoniumkoncentrationen i nævneren. Det er jo det, vi gør her ved at sige, at vi ikke tager den med i vores beregninger, da ligevægten forskydes mod højre ved fortynding. Det kan vi se fra vores ligevægtsudtryk. Godt. Lad os se på nogle regneeksempler. Så hvis vi har en
0,1 molær saltsyre. En saltsyre, det er en stærk syre. Vi vil se, at pKs den er minus 7. Jamen, så ved vi, at for en stærk syre, der gælder det, at pH er lige med den negative logaritme til den formelle stofmængdekoncentration. De tal kan vi sætte ind. pH er lige med minus logaritme til 0,1. Og det bliver 1, så i en 0,1 molær opløsning af saltsyre, der er pH lige med 1. Hvis vi nu tager en mellemstærk syre som hydrogenfluorid, så har vi, at KS den er 6,76 gange 10 minus 4 mol per liter. Her der skal vi anvende formlen for en middelstærk syre, og der har vi så det her udtryk, at KS er lige med oxoniumkoncentrationen i anden, delt med den formelle stofmængdekoncentration af syren, minus oxoniumkoncentrationen. Og der havde vi jo vores anden gradsligning, hvor vi kan sætte tallene ind og få vores lommeregner til at solve det, hvis vi ikke selv gider at regne det. Og så finder vi, at oxoniumkoncentrationen den er 0,0228, og vi skal huske, at når vi løser en andengradsligning, så får vi to resultater, og i det her tilfælde, der er det den negative resultat, vi ser bort fra, fordi vi kan selvfølgelig ikke have en negativ koncentration af oxonioner. Og så får vi, at pH er lige med 1,64. Det sidste regneeksempel, det er for en svag syre, eddikesyren, der har en pKs på 4,76. Der kan vi så benytte vores simple pH-udtryk og sige, at pH er lige med en halv gang pKs minus log CS. Vi sætter tallene ind, og så finder vi, at pH er lige med 2,88.